Ja, Autoklubb Norge er fortsatt på Rersø camping. Her borte er det jo en gjeng med motorsykler som har slått opp telt. Og her oppe er det underholdning, musikk. Og her har vi en svensk kabelvogn, bil. Ja, her er jo flott musikk. Ja, i dag er Autoklubb på tur inn til Rersø by. Nå kommer hollenderne. Og her ser dere da naboene våre kommer kjørende. Man ser en nylagt asfalt så langt øyet kan nå. Autoklubb på besøk i Rersø havn. Eller havn. Den ligger helt nede ved sjøen. Her ser du havna av alle båtene, og her kan de faktisk stå med en bobil innover her på denne plassen her. Masse båter som ligger inne i havna. Liv og røre. Ja, i dag er Autoklubb Norge hos Rersø camping i Danmark på Sjælland,
og her får du høre eieren fortelle litt om plassen sin. Vær så god. Jeg hedder Mikkel Hansen. Sammen med min kone Marianne Hansen driver vi Reersø Camping. En campingplads med 140 enheder indenfor, og så har vi et stort område udenfor med ekstra 36 pladser, 4 sheltere, en stor boldbane til børnene, og så har vi mulighed for hestehold, i og med at vi har folde, hvor vi kan have hestene gående i samtidig. Reersø er jo en lille ø, hvor man skal vide, hvor den ligger hen for at komme herud i hvert fald. Ja. Den er så især kendt for sine haleløse katte. Det er jo mange, der kommer ud for at kigge på. Og så er den kendt for naturen herude, og det er nok det, vi lever højst på, det er naturen. Men den er vel gammel, denne byen, den plassen? Ja, den er meget, meget gammel. Jeg ser på mange gamle huser. Ja, de huse, der ligger lige her omkring, hvor Skansevej, hvor vi er, det er jo den gamle bydel. Når man kommer kørende af hovedvejen herop til, så kører man lige præcis imellem kroen og kirken. Og der kan jo stort set kun lige komme en bil forbi i gangen deroppe. Men sådan var det før tiden på bakken. Og det her, det er det, vi kalder på dansk Morten Korch-miljø. Det er jo gammelt stråtægt. De fleste af husene er dateret 1877, det er fordi man ikke kender, eller 1777 undskyld, fordi man ikke kender datoen. Så sætter man bare 1777. Det er jo en hyggelig by at gå i. Ja. Vi har jo havnen ved siden af os, hvor vi har et rigtig hyggeligt miljø nede også. Man kan sætte sig ned og spise noget fisk og gå sådan en tur. Vi har for nylig fået lavet 4, som bliver kaldt for kløverruter. Det er 4 skiltede gangstier, hvor man går, hvor den længste den ligger på 10 km, og den korteste på godt 2 km. Og de alle sammen, de fleste af dem går jo helt ud i naturen. Og så lurte jeg på, kan du leie båter her? Nej, der har været noget udlejning nede ved havnen. Det er der ikke rigtig mere af. Men cykler og sådan da? Ja, cykler kan man leje. Altså her på pladsen har vi 4 nye mountainbikes, som man kan leje. Det har været planlagt, at der ude i et tidligere feriecenter skulle være en cykeludlejning, men det er ikke kommet. Så indtil videre har vi kun 4 cykler, vi kan leje. Og så finnes det jo en veldig bra kro oppi her også, ja? Det gør det, ja. Det gør det, ja. Den ligger lige over for kirken, ja. Ja, altså. Der spiser man i hvert fald fint deroppe. Ja, de muligheder, der er for at spise herude på Reersø, det er jo stort set kun her hos os, hvor vi har en café med et lille menukort, og så er der kroen deroppe, hvor man kan spise det finere mad. Jeg så at jeg bare tittet på den kirken oppe i går. Jeg var og filmet litt på den. Og det var en veldig sånn spesiell kirkeplass. Ja, du tenker på den skrå? Ja, så de lå liksom, det var ikke mange støtter å se. Det var litt spesielt, så den var egentlig veldig fin inni. Den er meget, meget fin, ja. Det er den. Det er jo varetegnet, kan man sige, for vi har jo det ord herude på øen her. Når man ser kirken, så er vi hjemme. Den er åpen hele året, eller? Nej, ikke hele året. Bare sommeren? Ja, bare sommer. Altså er den åben ved telefonisk henvendelse, så kan man få lov, hvis man ringer til menighedsrådet. Akkurat. Men hvor mange pladser har du her? Indenfor her har jeg omkring til 140. 140, ja. Og så har jeg 36 pladser ude på den anden side af grusvejen. De bliver brugt. Vi har lige haft et stort træf, beagle-træf med hunde, hvor samtlige pladser har været udnyttet derude. Og det er jo rart, når man kan udnytte på den måde, fordi så holder man det store støjniveau væk fra selve campingpladsen. Ja, akkurat, ja. Så ikke det generer herinde. Nei, det har vært, vi har lagt der nå, det andre natta vi blir der nå, det har vært veldig fint å være her. I går var det kjempefint vær. Ja, det var det. Så det går fint i dag også. Regnet har i hvert fall væk. Ja, regnen er væk. Altså i går havde vi jo noget. Vi har haft en lille dråbe her i dag, men det normalt er det faktisk sådan, at vi her på Reersø har det næsten på samme måde som de andre spidser. Når skyerne kommer ind, så skiller de sig ad. Ja, akkurat. Det er varmen, der stiger op, ikke? Ja, og så har du musikk her. Jeg var også og tok opp litt film av musikken i går. Ja, altså i juli måned, der har vi de 4 lørdage. Ja. Der har vi så, hvor vi bespiser, og så har musik og dans. Ja, jeg var og filmet litt i går. Det svinger litt. Ja, altså det er jo vores musiker, han er sådan en, der synger, der spiller noget, vi alle sammen kan synge med på, jo. Nei da, det var koselig. Men da har vi vel fått med det meste? Ja, altså vi har jo en blandet skare herude, altså vi har jo fastlæggere også, og har jo forsøgt at prøve at få det, der hedder børnefamilier. Og jeg tror vi ligger som cirka 50% børnefamilier og 50% 40 plus. Akkurat. Ja, men da takker Raudeklubb at de fikk komme hit hos dere og overnatte et par netter og filme litt. Og vi kommer i hvert fall helt sikkert tilbake. Vi sier takk. Vær så god.